Ufrihed præger os alle lige nu. Coronaen har i mange måneder holdt hele verden i et jerngreb. Smitterisikoen har forhindret os i at leve det liv, vi kender. Regler og restriktioner har sat sit markante præg på vores hverdag. Sammen hver for sig har været et gennemgående motto for, hvordan vi som samfund skulle håndtere situationen for at komme så uskadet som muligt igennem denne krise. Mange har mistet livet, og endnu flere har været syge. Mange har mistet deres arbejde, og rigtig, rigtig mange har måttet lide store afsavn uden familie og venner. Men flere taler om, at coronaen har bragt noget godt med sig. Fordybelse, stilhed og ro. Uanset hvilke konsekvenser denne særlige tid og situation har medført, fortæller den en meget vigtig ting om frihed. Nemlig, at det er noget, vi skaber sammen. Der er ingen myndighed eller lov, der kan fjerne coronaen. Det kan kun et helt folk, der står sammen. Der er heller ingen myndighed eller lov, der kan garantere vores demokratiske ret til at kunne tale, tro og tænke frit. Det kan kun det folk, der ved det. Man kan ikke sammenligne coronaen med vores demokrati, men de fortæller på hver sin måde om frihed og muligheden for at kunne leve det liv, vi gerne vil. Hvor vigtigt det er, at vi kan mødes og mærke fællesskabet, kunne tale og synge sammen, udveksle synspunkter og meninger, at vi kan være uenige om små og store spørgsmål, men også at vi sammen kan finde løsninger som afsæt for udvikling og trivsel. Frihed er fællesskab og ansvar for hinanden. For ingen kan skabe frihed alene. Det er noget, vi giver til hinanden, når vi accepterer og sikrer hinandens ret til at kunne leve livet og opfatte verden forskelligt. Frihed er at høre til i en verden, der giver plads og muligheder. Frihed er at kunne tænke, tro og tale uden restriktioner. Frihed er at kunne tage ansvar for, at der er plads til andre, selvom man er uenig med dem. Frihed er at kunne gå i skole og lære noget. At kunne gå til koncerter og biografen, på café eller til en håndboldkamp. Frihed er at kunne drikke kaffe med naboen eller holde frokostpause med kollegaerne på arbejdspladsen. Kære fredericianer, forhåbentlig kan vi snart begynde at leve livet uden frygt for smitte. Jeg glæder mig til, at vi igen kan mødes og genoptage de fysiske fællesskaber og den samhørighed, som Fredericia er så rig på. Ufriheden, der skyldes corona, forsvinder. Den har begrænset vores frie livsmuligheder, men den har ikke kunnet knække den helt grundlæggende forudsætning for vores frihed og fremtid, nemlig demokratiet. Retten til at tænke, tro og tale frit må vi aldrig give slip på. Sommetider kan man godt tro, at det hele kommer af sig selv. Men det er faktisk en opgave at leve i et demokrati. Det kræver både mod og tålmodighed, men også handlekraft og styrke. I dag mindes vi med dyb taknemmelighed dem under 2. verdenskrig, der kæmpede for en fri verden. Deres indsats dengang betyder, at vi i dag kan bestemme selv, også her i Fredericia. Både på slagmarkerne og i frihedskampen havde de mod og styrke til at modstå det værste. Jeg risikerer den største indsats, nemlig livet. Den indsats er en dyrebar grundsten i vores demokratiske verden, som vi aldrig må glemme. Men tværtimod huske med både ydmyghed og taknemmelighed. I dag kræver demokratiet i vores del af verden heldigvis ikke længere så ultimative ofre. Men det vil altid kræve, at vi i fællesskab tager ansvar for, at ingen og intet nogensinde tager det fra os. Demokratiet kan ikke sikres af en lov eller en myndighed. Det kan alene sikres af, at vi vil det som et frit folk. Glædeligt 4. maj. Hej, jeg hedder Freja Weiss Nielsen, og jeg er 14 år gammel. Jeg går på RSØ Fællesskole, og jeg har malet det her billede. Mit billede forestiller to kvinder, der er blevet udstødt fra deres landsby, og sorgerne, de følger, er at skulle skilles med deres familie, men også samtidig den nye frihed, de har, og det dilemma, der opstår der.
Hej, jeg hedder Freja Torsgaard Andersen, og jeg er 17 år gammel, og jeg går i 2.G på Fredericia Gymnasium. Fri som fuglen, det siger man vel, men jeg vil hellere være fri for mig selv. Så når fuglen flyver og rejser sin vej, vil jeg ønske, at jeg var fuglen og ikke bare mig. For at slippe bekymringerne er mere værd, end at presse sig selv, til man ikke kan mere. Mit sind er udvisket, min mund er lukket. Hele verdens lys er nu udslukket. Berøvet for frihed, min tillid og tro, jeg beder til mit indre snart vil få ro. Verdens bulren, øjne blanke, pandemien kan jeg ikke skænke en tanke. For der sker så meget inde i mig, jeg ikke bemærker hverken den eller dig. Vil jeg drage herfra, som fuglen må flyve, må jeg først undskylde for at lyve. For det siger sig selv, at denne virus må fylde, uvær til storm i mit hjertes skylde. Og jeg spørger mig selv, hvad er det, der sker i mig selv og på den klode, jeg ser? Hvordan findes friheden derude et sted? Det er der vel ingen, der lige ved. Her i min boble, mit sande jeg bliver forklemt, gemt bag afleveringer og karakterer, der om 20 år er glemt. Forventninger alle vegne, både her og der, fra derhjemme, fra skolen, sociale medier især. Stjæler min fritid, min selvtillid, min frihed, alt det der er dog ikke nok til blot at give op. Men jeg kan ikke længere, og jeg skriger det ud, til fugleflokke og som et håb til Gud. Hjælp, hjælp, vaklende ben. Min krop den føles så tung som en sten. Min motivation har ramt sin bund, og det eneste jeg mærker er, når det gør ondt. Er der en Gud, kan han ikke lide mig, eller andre, der krydser den fortvivledes vej. Fuglen flyver, når det bliver vinter, for den er klog og ved mørket smitter. Men i mine tanker, frihed ligger som tåge, og selvom jeg ville, så kan jeg ikke love. At håbet vil svæve og ned til mig lande, give mig varme, kysse min pande. Jeg ønsker blot forsikring om, at det kan blive os to hånd i hånd. Hej, jeg hedder Maria Bubu. Jeg er 14 år gammel. Jeg er italiener og marokkaner, og jeg går i 8. klasse på Christinebladskolen, afdelingen Havpladsvej. Jeg har selv lavet en video om frihed, hvor jeg har filmet det her på Østerstrand med min gamle telefon. Hvad er frihed for os unge? Mange af os ved ikke, hvad frihed egentlig er. Vi tænker heller ikke over det, for vi tager det for givet. Men det er vi ikke. Vi er så optaget af at være på de sociale medier, optaget på at game, optaget på at brokke os. Det er ikke frihed. Vi er generelt vant til at tage den lette vej. Men frihed kan aldrig komme til dem, der nøjes med den lette vej. Aldrig til dem, der ikke har store drømme opfyldt. Frihed kræver nemlig, at man kan drømme stort. At man kan tænke anderledes. Der er så meget at lave. Der er så meget at opleve. Frihed er en følelse af dyb tilfredshed, som vi skal være i stand til at skabe. Det er uafhængigt også for dem, vi holder allermest af. Frihed er at kunne være os selv. Fri for alt, der skubber os tilbage. Det er at kunne sige til og fra i overensstemmelse med vores samvittighed. Det er at kunne bekæmpe de negative tanker, drevet af vores indre frygt. Det er at finde en balance mellem en fortid, vi accepterer, og en fremtid, vi skal skabe. Frihed er et ansvar. Det er at have stor respekt for sig selv og for omverdenen. Frihed er en tankegang og en livsstil. Frihed, det er kærlighed. Jamen, det er så rørende, at de unge er interesseret i det. Jeg tror, det er besked, man skal give de unge. Vi skal passe på, at det ikke skal igen.